Den første historie her, en nedmåning. For mange år siden døde konen på en gård i Reste, og man giftede sig igen kort efter. Men den døde kone kunne ikke lade den nye kone være i fred, men forfulgte hende alle steder. Nu var der på den tid en præst i Reste, der var så hjemmetærskindslært. Om han havde gået i den sorte skole, ved jeg ikke, men han kunne da både læse og præmsin, og han kunne både man og besvære. Han gik der bu efter, og han kom så til gården i aften og så en i stuen, der den nye kone, der havde været ude at mælke, kom faktisk ind med den døde kone bagefter sig. Da præsten så det, stillede han sig foran forstuedøren, så konen inden kunne komme forbi og begyndte at læse. Men den døde kone løb ind af den egen dør ud i stejset, forfulgt af præsten. Til sidst kom de ud i fremsiden, så da derinde var nogen egen udgang, så måtte konen blive der, og præsten med hende ned hen i det ene hjørne. Men da hun var kommet så langt ned, og kun hovedet var ovenfor, så kunne præsten ikke få hende længere ned og måtte holde op. Da de inden så godt ud og havde hovedet set sådan, blev der lavet en trækasse, som blev sat over hende, og derover blev så søgeulålen sat. En aften folkene var borte, kom Karli og pigen til at snakke om det, og de ens om at prøve at se, om det var sandt, hvad rygterne fortalte om Saren. Karli flyttede søgeulen op, og pigen skulle så se, om hovedet sat der endnu. Og meget rigtigt, der sad konen og rakte tungen af dem. Historien handler om en nedmaning, altså man skal mane spøgelser i jorden, og den foregår ude i Reste, hvor en bondekone var død, og manden havde giftet sig igen med en anden kone. Og så er der en præst i Reste, som har ry for at kunne mane spøgelser i jorden, og ham går der så bud efter, og han kommer, og den nye kone har været ude at malke, og hun kommer så løbende ind med den gamle kone bag efter sig. Og der er det så meningen, at præsten skal mane den gamle kone ned, for at hun ikke kan gøre skade mere. Og det gør han så på den vis, at han fanger hende i det ene af rummene, hvor der ikke er flere udgange, og der maner han hende ned, forstået på den måde, at han får hende så langt ned, så kun hovedet sidder ovenfor. Og så kan han ikke få hende længere, men så tømmer man en trækasse sammen og sætter hen over hendes hoved, og oven på det, der sætter man så sulekarret. Og på et tidspunkt, så skal, da folkene er borte, altså de er kørt hjemmefra, der vil kælen og pigen så se, om det er rigtigt, det der er under den der trækasse der. Og derfor så flytter de, og der sidder den døde kone så og rækker tungen af dem. Reste, det er et landsogn i nærheden af Sakskøbing, og præsten, som havde gået i den sorte skole, altså det var jo sådan noget med fanden og djævlen, altså han havde haft en eller anden forbindelse med de der, og forstuedøren, det er døren, altså, det er døren ud mod forstuen, det er en slags gangdør. Og stejset, det er bryggerset, og søgeulålen, det er sulkarret.